I den sydlige del af Asien kan man finde landet med det næsthøjeste antal af befolkning, og som er kendt for at være en af de mest demokratiske lande i verden, Indien. Indien har over 5 religioner: hinduismen, islam, jainismen, sikhismen og kristendommen. Ifølge forfatningen har Indien religionsfrihed, men de religiøse samfund lever ikke altid side om side i fred og fordragelighed. Blandt andet bliver der ofte bragt voldelige sammenstød mellem hinduer og muslimer. Selvfølgelig har Indien også dens egne nationale symboler. Indiens nationaldyr er tigeren, som er et symbol på Indiens væld af dyreliv. Påfuglen er Indiens nationalfugl. Det er et symbol på kvaliteter såsom skønhed og ynde. Lotusblomsten er et videnskabeligt kendt som Nelumbo nucifera og er den nationale blomst i Indien. Det er en meget hellig blomst. Indiens nationaltræ er The Banyan Tree. Dette enorme træ tårner over sine naboer og har det bredeste røddelængde af alle kendte træer. Den dækker let flere hektar. Med en imponerende rekord på over 8 OL-guldmedaljer er hockey Indiens officielle nationalsport. På trods af antallet af fattigdom har Indien stadig et ry for at have den mest farverige kultur i hele verden. De gamle folkedanser og sange, de eksotiske madretter og vidunderlige naturreservater gør Indien til et fantastisk land at rejse til.